Halløjs alle sammen, og velkommen til Simpelthen K. I dag med en speciel video, der er lavet for Mester Forsknings skyld. Der vil være et link til hans kanal nede i beskrivelsen. Nej, det vil der faktisk ikke. Der vil være et link til handlingen, altså Squares, som er Mester Forsknings ticket server. Der vil være et link til deres Facebook. Godt. Det var sådan lige, hvem den er lavet til. Nu vil jeg har skrevet en kommentar på Squares Facebook-side, hvor der er noget med, at de søger nogle builders til bygning og spawner og sådan noget. Og der har jeg valgt at lave en video til forskning, fordi jeg synes ikke kun man kunne lave det her med et screenshot. Og det her, det er en lille kreation, der skulle forestille sådan et tårn, et nybygget, sådan ligesom et eller andet, der var nyt bygget. Og så der giver land derudover det hele her, sådan. Og et fint tårn inde i midten. Og så skulle jeg forestille mig sådan, at der kom en masse zombier løbende ind og bare smadrede det hele, og alle mennesker døde, og så blev det hele, så ikke landede, de flækkede her og sådan noget. Og så blev det hele bare smadret. Og sådan, nu er det blevet gammelt og stået noget tid. Så jeg synes selv, der er ekstremt mange detaljer på. Vi kan prøve at gå inden for at se her. Det har cirka taget mig en 3 kvarter til en time at lave, og jeg har... Det er ikke en af mine største projekter, det her, men jeg synes, det er det, der er pænest. Og jeg synes også, det er vigtigt for mig, at det hele det er meget detaljeret og skal se godt ud. Og jeg kan godt lide at sidde og lave detaljer på alting, så det kommer til at se godt ud. Og forskning, jeg tror, du ser den her. Men ellers så... hvis du ser den her, så skal du være så venlig at skrive en privat besked til mig over Facebook. Nej, ikke over Facebook. Og YouTube, at hvad du synes om det. Hvad jeg kan gøre bedre eller noget. Men det var alt for nu. Vi kan lige få en 360. Som sagt, så skulle det være sådan et ny by, eller sådan et eller andet ny tårn-agtigt noget. Så fejrer alle folk det, og så kommer der nogle zombie dræber eller menneskerne, og sådan lidt ligesom lidt for det-agtigt. Men yes, hej hej.